Værsgo, Mads. Her, jeg vil gerne tjene take 2. Take it away, Peter. Jeg har vendt mit blik. Det er altid den første linje. Værsgo, Lina. Er det take 2? Ja. Der er tændt et lys. Take 2. Vi tager sammen. Seriøst, drenge. Kom så. Jeg er klar. Jeg er også klar. Værsgo. Hurtigt et fattigt ord, når jeg ser tilbage på de seneste 10 år. Det er helt vildt, hvor meget der er sket, og helt vildt, hvad stillestunder er blevet til. Vi er simpelthen så taknemmelige for jer, der bruger stillestunder, om det er fordi I lytter til musikken, eller vores podcasts, eller dukker op til nogle af vores koncerter, eller hvad du kunne være. Tusind tak. En stor tak skal selvfølgelig også lyde til alle vores medlemmer, og alle jer, der bidrager økonomisk til stillestunder, om det er privatpersoner eller virksomheder. Tusind tak. Uden jer var det simpelthen ikke muligt at lave stillestunder. Vi drømmer om, at stillestunder skal fortsætte i 10 år endnu, hvis ikke mere. Og derfor så håber vi selvfølgelig også, at I fortsat har lyst til at være med på rejsen. Derfor vil jeg også frimodigt spørge om jeres hjælp. Og I kan hjælpe os ved at blive medlemmer af stillestunder. Det kan I gøre ind på stillestunder.com/medlem. I kan også hjælpe os rigtig meget ved at give en økonomisk gave på MobilePay nummer 4919 93. Der er også andre måder at give på, og det kan I læse mere om ind på vores hjemmeside. Tusind tak for jeres støtte, og tusind tak, fordi I bruger stillestunder.